Lili? Jeg så dig komme. Jeg har kigget efter dig hele dagen. Og jeg længte sådan efter dig. De sidste 14 dage har jeg næsten ikke sovet. Fordi du skrev, at du kom hjem. Åh, Egon! Jeg ville bare se, om jeg kunne få noget tøj. En jakke eller sådan. Jeg har været så glad for din brev. Nu bliver alting godt igen. Jeg elsker dig. Ja, jeg ville have været kommet hen til dig, men så var det, jeg tænkte, at jeg hellere måtte ordne noget med Jensen først. Du skal spise til aften hos os. Far og mor har ikke noget imod det. Hold om. De har ikke noget imod, at vi gifter os, så snart du har fået arbejde. Far siger, du er et mandfolk, der har taget sin straf. Det er pænt af dem. Jeg kommer med det samme. Gå nu bare i forvejen. Jamen, du må da være hundesulten. Blæs vær med Jensen. Kom nu, går vi. Jeg kommer med det samme. Gå nu i forvejen og sig, jeg kommer. Jamen, vi kan lige så godt føle sig. Gå nu. Det var kun et øjeblik. Jeg vil helst have, at du går i forvejen. Jamen, så kys mig. Og skynd dig. Ja, det skal jeg nok. Gå så. Jeg siger til dem, du kommer med det samme. Der var i din alder, der kunne jeg overhovedet ikke lide mæt. Jeg åd som en gravko. Jamen, jeg er ikke så sulten. Nu er du så. Og ved nok, uden mad og drikke, får man ikke hække. Jeg havde gang i vedmål om at æde en helt gås, helt alene. Og jeg vandt. Og ved du, hvad gevinsten var? Nej. En anden gås. Og den var jo også. Godt. Men så trængte jeg sgu også til et stykke, man kan man bære.